Det, jeg skal ud og lave nu, det er opstået sådan, ved jeg havde lavet noget børne-tv, og så havde jeg udgivet en børnebog, og så var der en bibliotekar, der spurgte, om jeg ikke havde lyst til at komme ud og læse højt af den børnebog. Og så sagde jeg, ej, prøv at høre, jeg læser virkelig dårligt. Det kan jeg ikke. Nej, tror jeg ikke, jeg skal. Så sagde hun, at jeg kunne få 4.000 kroner for det. Så sagde hun, så kan jeg godt alligevel. Jeg kan jo ikke gå ind og sige, nu skal jeg fortælle jer en løgnhistorie. Så er det jo ikke løgn. Altså, så har man jo allerede afsløret, at den var løgn. Så jeg tænkte, nej, det går ikke. Det går slet ikke, at ham, der fortæller løgnhistorier, kommer ind og fortæller noget. Jeg er nødt til at komme ind og sige en anden. Den er ikke så stor, men der er helt klart nogle børn, der lægger mærke til, at han er rigtig læge. Han har sådan en der. Jeg har fået den af en læge engang, hvor jeg optrådte på et hospital. Og så et par skridsikrede sko, når man skal op og hoppe rundt på et bord. På toppen af sin karriere som 53-årig. Jeg prøver også at finde et barn, der ser rigtig sød ud. En, der ikke kan finde ud af at binde sine sko af. Hallo? Hallo? Karl-Kvist Møller kommer ikke. Han lyver også helt vildt, så det er meget, meget godt faktisk. Jeg kan faktisk ikke forstå, at I har hyret en, der lyver helt vildt. De løgnhistorier, jeg fortæller, det var lavet til skolebørn. Så min inspiration har været fra min egen skole rigtig meget. Og jeg har gået på 5 forskellige skoler. Og det var ret vildt, og ret mange forskellige skoler, og ret mange mærkelige ting, der gjorde, at jeg måtte videre hele tiden på en ny skole. Og dem har jeg så digtet så meget videre på, så jeg kan næsten ikke huske sandheden. Jeg kan næsten ikke huske, hvad der virkelig skete. Jeg kan næsten kun huske min eget eventyr over, hvordan det skete. Så kom han efter mig, næh, og så måtte jeg bare piske ud af haven. Så løb jeg bare ud af haven og hen over hækken. Så piskede jeg afsted. Så kom han efter mig sådan nogle Aalborg-skrig. Han halede ind på mig. Jeg synes, det er fantastisk at optræde for sådan en hel masse friske hjerner. Nej, det er ikke Hugo, det er Nicoline. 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 Ah, okay, du må gerne se den nu. Okay, men så siger vi, så laver vi et kompromis. Så siger vi, det er jungle, dyret, Nicoline. Se. Jungle, dyret, Nicoline, mine damer og herrer. Skal vi bukke? Tak for i dag. Ha' det godt. Jungledyret Hugo var en godnatsang, min far sang for mig, da jeg var lille. Jungledyret Hugo vågner midt på dagen, når solen stråler og kilder på hans snude. Han strækker sig af gaber og hør! Jungledyret Hugo, det var en figur, som jeg opfandt først på en sang for at underholde Carl, da han var lille og lå i vuggen. Og det var så med guitar til, og den handlede så om det her jungledyr, der lavede alle mulige forskellige sjove lyde, som jeg så sang videre på. Der var boblelyde og knurre og alt muligt andet. Jungledyret Hugo gnider sine øjne og kigger søvnigt på en sommerfugl. Han krasser sig i pelsen, hør.
Når min far sang den godnattang, så kunne jeg overhovedet ikke sove. Jeg lå bare og skreg af grin. I virkeligheden så findes Carl Quist Møller ikke. Jeg er Flemming Quist Møller, der har taget en latexdragt på. Der sidder en lynlås her om i ryggen. Og det er simpelthen bare, fordi det er nemmere at få job for børn, når man ser lidt yngre ud. Og man ikke ligner en mumie. Ja, da Carl var helt lille, så var der en af mine voksne venner, der spurgte ham, nå, hvad skal du så være, når du bliver stor, Carl? Og så sagde han, jeg skal være en børnemand, ligesom far. Ej, jeg ved godt, det er enormt fantasiløst, man bare vil det samme som sin far. Men jeg kan altså ikke finde på noget, der er sjovere end at tegne og slå på tromme. Nå, sagde jeg, jamen så velkommen i klubben, men så er der altså en ting, det hele handler om, og det er selvdisciplin. Indtil jeg fik børn, jeg var 24, da jeg fik barn, indtil jeg fik børn, mit første barn, så tegnede jeg hver dag, hele tiden. Og jeg står op og tegner, fordi det er godt for ryggen, og det gør jeg faktisk lige nu. Og så andre gange, så er det jo musik, så har jeg trommer stående herovre. Jeg har jo været med på turné, og jeg har været med på alle værtshusene, hvor der var musik. Og jeg spillede med. Min far tog mig med i en lift. Hvis han skulle ud og spille, så stillede han mig i garderoben. Og jeg sov jo bare igennem, det gør babyer. Og det gør man måske ekstra meget i sådan noget meget røgfyldte lokaler. Senere hen, så spillede jeg med. Det var en anden tid, og det var jo musik, som var improvisationsmusik, og jeg var god til at slå på tromme, så jeg kunne faktisk godt sidde og spille med og rasle og triangel og rasler og trommer. Og det blev hurtigt til, at jeg kom med på turné. Og Bazar, da det opstod, der var jeg jo med på turné med Bazar. Jeg var faktisk fast med fra jeg var 9 til jeg var 16 år. Min far havde sådan nogle vadsække, som sømænd havde, når de skulle på togt, eller hvad hedder det, skulle ud. Sådan nogle store lærredsække, og de passede til min fars trommer. Og så nede for enden havde han lagt en pude, sådan, så skindet ikke blev ødelagt. Så jeg kunne bare kravle ned i sådan en vadsæk, og så kunne jeg bruge puden til hovedpude. Så lå jeg omme bag trommerne og sov på scenen. Altså, det er jo meget sjovt, at jeg sidder her i Overgaden Ovenvandet nummer 90, når jeg voksede op i nummer 20, samme gade. Altså, der var butiksvindue her, så det var det første sted, jeg flyttede ind. Så var det en gammel butik, min far flyttede ind i. Og der sov jeg under trappen. Der var sådan ligesom tre trin, og så kunne jeg krybe ind og ligge der i mit værelse. Senere hen, så flyttede vi op på anden sal, hvor jeg så senere hen kom til at bo. Men jeg skulle næsten lige vise jer baggården der, hvor Bennys Badekar har lavet, fordi den er jo bare så kendt, ikke? Her har jeg jo bare leget varulv og alt muligt. Min far har været klædt ud i en pels og løbet rundt her. I den her port, og jeg har en god historie om den her port her. I den her port, der løber vi rundt ude i gården. Og min far leger varulv og har en gammel pels, og har malet sig selv med en korkprop, der er sværtet sort, så han ser helt vild ud. Og så står vi og skriger helt sindssygt alle børnene i gården herude for min far. Han er så farlig. Og så er der nogle mennesker, der stopper. Altså en mand og en dame, pæn ægtepar, siger, at de synes, han skal tage det lidt roligt. Og så ødelægger han jo lejen, for min far siger, prøv at høre. Jeg er nødt til at træde frem og sige, det er min far, I ødelægger lejen. Og så gad han ikke at lege mere, min far. Men det foregik lige her på. Det er ret vildt at være her. Altså, fordi det er ikke så tit, jeg kommer ind i den her gård her. Men hele det der baghus, det havde vi. Jeg også siddet deroppe en gang, da jeg kom hjem fra skole, så var der politi over det hele, så kiggede jeg over på det der tag der, og så lå der en mand, der havde skudt sig selv i hovedet, og der var sådan blod op ad væggen. Og så satte jeg mig, og så tegnede jeg det. Sådan lidt Tintin-agtigt. Og politiet kunne ikke lide det, og synes jeg var mærkelig, og sagde, kan du gå væk med dig, og så gik jeg ned. Men det gode ved det var jo, at i dag kan jeg ikke huske selve blodbadet og sådan nogle ting, og hvordan det så ud i virkeligheden. Jeg kan huske min tegning. Altså, så det var faktisk en... Det var en måde at bearbejde det der frygtelige billede af en mand, der havde skudt hovedet af sig selv, ikke? Det kan tegning også. Man kan jo virkelig bestemme selv, hvad det er, man vil huske. Man kan selv bestemme, hvordan man vil huske sin barndom. Og man vil huske på de gode ting og de dårlige ting. Det er ret godt. Jeg er ret god til at huske på de gode ting.
Altså, når jeg både skriver historier og skal tegne ting, så er det jo svært ikke at være på arbejde. Spørger man sådan en mand som mig, som lever af sin hobby. Okay, hvad for en hobby har du så? Jamen, så er det jo sådan noget, der ikke har noget med mit arbejde overhovedet at gøre. Som for eksempel at brænde det her af. Være sammen med mine børn. Der kobler jeg fra. Jeg tænker ikke på mit arbejde. Jeg har jo 4 børn, og det er svært at tale om mine børn som sådan en flok, fordi de er så forskellige. Så. Altså, som vi kan knække. Altså sådan en, hvor der er mange små på. Okay. Fair nok. Man bliver bare født forskellig. Altså, selv med de samme forældre, de har alle sammen på hver deres måde taget noget af kreativitet med sig. Min søn på 8, han minder lidt om mig på den måde, at han vil bare gerne være tegner. Og han vil også spille på trommen, og han gider at øve sig. Han øver på guitar. Og min datter på 12, hun synger og har danset meget, men nu er hun altså mest på heste. Hun er bare en rigtig hestepige, der er helt vild med heste. Og heste har altså været en verden, jeg overhovedet ikke har haft. Jeg har selv reddet en lille bitte smule som dreng, fordi det gjorde de andre også. Men nu har hun altså lært mig meget mere om heste. Jeg har forsøgt alle sammen, at de skulle have noget musik. Og jeg har ligesom fejlet lidt. Min datter, hun startede på klaver, indtil hun sagde, nu gider jeg ikke mere. Så hun danser. Og så den sidste chance for at få en til at bide på et instrument ordentligt, hvor man gider at øve sig. En gang er de hurtige, og så lidt. Det er altså ret flot, det er. Så den der, den siger ding, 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 ding. Skal vi ikke klage? Sukker. Den har jeg ikke prøvet. Så når Otto han øver sig på guitar, så ligger der Pinocchio-kugler på nodestativet. Og hver gang han har spillet en linje uden fejl, så må han tage en Pinocchio-kugle. Pinocchio-kugle. Det er godt, at en lærer også kan få, ikke? Det vigtigste for mig er, at mine børn føler sig elsket af mig og set. Og at jeg kunne støtte dem igennem barndommen. Og at jeg kunne give dem en god barndom. Det er det vigtigste. Og det skal man overhovedet ikke være nødvendigvis være en, der laver noget for børn, for at være en god far. Der er jo nogen, der tænker, må det være fedt at have sådan en far, der kan tegne og slå på trommen. Men sådan tror jeg ikke, man oplever det, når man har en far, der gør det, fordi jeg gør det jo til hverdag og professionelt. Men det meste af ens hverdag med ens børn handler jo om at smøre madpakker og lave mad og lave alt muligt andet.